jeg vil finde forskriften for priselasticiteten på lineære funktioner. Og det lineære funktioner, det er ax plus b, for det her. Og fra differentialregning, så ved vi, at priselasticiteten er p af x divideret med den differentierede p mærke af x gange x. Og lige for at skrive det her ned, så er det p af x, det er det samme som x plus b. X plus b divideret med a gange x. Og så lige for at skrive det pænere, så bliver det hernede ax over ax plus b over x. Ax, ja. Og så kan man så skrive det sammen, at ax og ax, det bliver 1 plus b divideret med ax. Og det er så formlen for priselasticiteten på lineære funktioner.